Man skulle fandme til at sige noget til dem, Arnold. Nu, rolig. Jeg går ind og taler med dem. Bare bed dem om at skubbe af, ikke? Ja, øjeblik. Goddag. Søger de nogen bestemt? Holder de til over i huset der? I nummer 16? Jeg bor i nummer 16. Sammen med mine kammerater og de unge mennesker, vi... Så har de fået besked om, at huset skal rømmes, ikke? Vi har modtaget en anmeldelse fra ejeren, og der er ikke noget... Nej, det var netop det, jeg gerne ville tale med dem om. Jeg er faktisk glad for, at de er kommet, så jeg kan få lejlighed til at... Ja, de må ikke tro, vi bor der for at genere nogen. Men nu når huset alligevel står der er helt tomt, og vi så er en hel del fredelige og ganske almindelige mennesker, som ikke ønsker at lægge sig ud hverken med den lovgivende, den dømmende eller den udøvende magt, men som blot har det problem til fælles, at vi ingen steder har at bo. Så er det, jeg ikke kan forstå. Ja, jeg ved, hvad de vil sige, og de er fuldkommen ret. Det er jo ikke dem, der laver lovene. De gør bare deres pligt og parerer ordre, og det er vi da alle sammen også meget glade for. For hvor var vi henne, hvis ikke vi havde politiet til at tage sig af tyveknægte, trafik og forsvundne personer og den slags. Men i vores tilfælde drejer det sig bare om at udvise en lille smule smidighed, ikke? En lille smule menneskelighed og konduite. Fuldstændig ligesom vi gør, når det drejer sig om økonomiske forbrydere. Tak for samtalen.